God aften og velkommen til Dortes Univers endnu en gang. Det bliver tirsdag, og vi er klar igen med et univers, og Dorte skal have besøg af en gæst i dag, og det er Gitte Sofia Stiggaard, der er til daglig holder til i Spanien. Men det kan Dorte fortælle meget mere om. Velkommen til aftenens program. Hej og velkommen til Dortes Univers. Jeg glæder mig så meget til, at det bliver tirsdag, og klokken bliver 7:30. Og det er nemlig rigtigt, i aften der er vi så heldige at have Gitte Sofia Stiggaard med, og emnet fra sammenbrud til gennembrud. Så Gitte, vil du ikke præsentere dig selv og fortælle lidt om, hvad er det for noget med fra sammenbrud til gennembrud? Hvad laver du? Det kan du tro, det vil jeg rigtig gerne fortælle om. Altså, jeg har gennem rigtig mange år arbejdet non-stop og vil gerne præstere. Og i den præstations, hvad kan man sige, hvor jeg var ud over det hele, jamen der gik jeg ned med stress hele 3 gange efter hinanden. Og sidste gang, som jo så også blev sidste gang, eller ja, den sidste gang jeg kollapsede, jamen der var det faktisk min 17-årige, dengang 17-årige søn, der fortalte mig, at hvordan han så mig. Og det blev jeg faktisk meget overrasket over, fordi jeg havde jo godt nok set alle signalerne komme, men jeg ignorerede dem fuldstændig. Så jeg lyttede til min søn den her gang, og fordi det også gjorde ondt ind i hans hjerte at se, hvordan jeg egentlig ødelagde mig selv igen. Fordi han havde set de andre 2 gange før. Det er jeg selvfølgelig mega lykkelig over i dag, fordi at jeg besluttede mig for at sygemelde mig. På det tidspunkt var jeg manager, og jeg var havde ansvar for 3 afdelinger. Så der var selvfølgelig rigtig mange ting, jeg skulle håndtere, og jeg havde rigtig svært ved egentlig at sygemelde mig, selvom jeg godt vidste, at det ikke helt skulle være det. Men min søn, jamen det var ham, der simpelthen sagde, at han synes, jeg skulle til at overveje gevaldigt, hvad der var, jeg havde gang i. Så jeg sygemeldte mig, og det er jeg lykkelig for, fordi så begyndte jeg simpelthen at læse alt, hvad der var omkring stress, hvad det var, hvordan hjernen og hvordan sindet fungerer, og jeg var også til en enkelt psykolog, og jeg havde en enkelt psykologtime, fordi at det er jo noget, man skal, når man ja, det er der i hvert fald nogen, der synes, at man skal, og det er også rigtig godt for rigtig mange mennesker. Ja, det er ikke sådan, jeg skal tale ned omkring det, fordi det skal jeg absolut ikke. Men jeg fik en psykolog, som begyndte at fortælle mig, at prøv at høre, jeg tror ikke, du er blevet ammet nok som barn, og jeg synes, du skal lave nogle krusedulle, tegninger, og så kan du med krusedullerne ligesom komme ud af det der stress, som altså, jeg vil sige, da vi sluttede den her samtale, der måtte jeg simpelthen sige til hende, at jeg var rigtig glad for hendes tid. Tak for tiden, men jeg troede ikke, vi skulle have flere samtaler. Og det er jeg lykkelig for, fordi at jeg så netop stødte ind i en masse bøger, og altså, jeg har læst som gal omkring netop, hvordan sindet det fungerer. Og fandt ud af jo, at vi er 1000% herre over vores eget liv. Vi kan styre vores eget liv lige præcis, som vi gerne vil, hvis vi bare bliver bevidste om, hvordan vi skal gøre det. For det er sådan, at vi har 60.000 tanker, det er cirka 60.000 tanker hver evig eneste dag, og hvis vi bliver ved med at fokusere på de samme tanker, eller der er faktisk evidens for, at 90% af de tanker, vi tænker, det vil være de samme, vi tænker igen og igen. Så det vil sige, hvis du tænker negativt meget af din tid i hverdagen, jamen så vil det være de selv samme negative tanker, du tænker igen i morgen, og i overmorgen, og i overmorgen. Så det vil sige, at man bliver ved med at se de samme resultater, så ligegyldigt hvor meget man ønsker sig at få drømmejobbet eller noget andet, jamen så vil man aldrig nogensinde nå det, fordi du netop har de her negative tanker. Og det fandt jeg jo så ud af, at det vil jeg prøve at ændre på, så jeg har jo kigget dybt indad virkelig og
fået ryddet ud i alt det der ballade, der har ligget i i min bagage. Jeg ser det lidt ligesom, at vi som mennesker får udstyret os med en rygsæk, og den her rygsæk, den skal helst gerne pakkes således, så man ikke falder bagover, og den er for tung. Så jeg har fået ryddet ud af min, og fået kigget på, hvordan den skal være pakket. Men det har jo selvfølgelig også ført mere med i forhold til, at der var mere, jeg skulle undersøge. Fordi jeg kan også godt lide quick fixes. Forstået på den måde, at jeg er et kæmpestort følemenneske. Jeg kan føle mennesker, når jeg er i lokaler med dem, når jeg taler med dem. Jeg kan også nu tone ind på, hvad det er, der foregår inde i dem, når jeg så har samtaler med dem. Og når jeg har samtaler med dem, det har jo så gjort, at jeg har læst til coach, mentor og mindset trainer. Det var det første step, jeg tog, og begyndte så at have kunder eller klienter den vej igennem, hvor at jeg jo bare kan se, hold nu op, hvor er der mange mennesker, der bare har det rigtig, rigtig, rigtig skidt, og de er bare overhovedet ikke opmærksom på det. Og nu har jeg jo selv prøvet at være der, hvor jeg ikke havde det godt. Jeg fungerede ikke som den, jeg var. Og faktisk så var jeg sådan lidt en robotagtig maskine, eller hvad man skal sige, som bare navigerede rundt i en manege, som jeg ikke brød mig om at være i. Så med coachingen har jeg jo begyndt nu at kunne tune ind mere på mennesker, og det her med at have med mennesker at gøre, det er bare en kæmpe gave, altså fordi det der med, hvis jeg kan være med til at stille lige præcis de rigtige spørgsmål, sådan så at den jeg coacher kan reflektere over nogle ting af det jeg spørger om, sådan så de selv kan finde ud af, hvordan skal de egentlig navigere rundt i det som de sidder med. Det er en gave for mig, altså det bliver jeg faktisk rigtig høj af. Jeg synes det er en glæde, hvis jeg kan hjælpe andre mennesker. Og det er altså så også nu blevet min mission, at jeg vil simpelthen hjælpe så mange, som jeg overhovedet kan, guide så mange, som jeg overhovedet kan, i den retning, som er godt for dem. Oven i alt det her, der har jeg jo, ydermere har jeg så også studeret og taget et kursus i Akasha-arkiverne. Det er der sikkert ikke rigtig mange, der ved noget om, eller det er der måske nogen, der gør, men Akasha-arkiverne, det er jo verdens største bibliotek, kan du sige. Der er jo en bog om hver evig eneste af os mennesker. Alle de tanker, vi har tænkt, alle de ord, vi har sagt, alt hvad vi har oplevet, de står beskrevet i den her bog. Så jeg kan faktisk, jeg skal selvfølgelig have tilladelse til at gå i andres bøger, jeg kan gå i min egen, når som helst, men hvis jeg skal ind og kigge på andre mennesker, jamen, så er jeg også nødt til at få lov til det. Og den vej igennem, så får jeg så også en masse svar på noget, nogle af de ting, som jeg får svar på, det er ikke noget, jeg måske nødvendigvis ved, hvad er og hvad betyder, men for det menneske, jeg sidder overfor, giver det en kæmpe betydning for dem. Og det er jo egentlig der, hvor at det giver dem mulighed for at kunne arbejde videre ind med det, og så har vi jo selvfølgelig samtale omkring det, og lægger en plan for, okay, hvis det er det her, vi har fundet ud af, jamen, så skal vi selvfølgelig finde ud af, hvad er det så, der står i vejen for, at du ikke kan komme derhen, hvor du gerne vil, og så lægger vi en plan for det, og har nogle samtaler omkring det. Det, som jeg er ved at bygge på nu, det er så, det er simpelthen healing. Det er healing med krystaller, det er healing med hænderne. Det er altså simpelthen big time, at mit tredje øje er åbnet, altså fuldblåen op, så jeg kan lave de her shortcuts, som jeg jo så har fundet ud af, at jeg kan gøre på den måde. Fordi jeg kan, inden dem jeg taler med, ligesom fortæller, hvad der rører sig inde i dem, jamen, så har jeg faktisk allerede en fornemmelse af, hvad det er, det går ud på.
Og det synes jeg er meget, meget spændende, fordi hvorfor skal man bruge oceaner lang tid på at arbejde på noget, som er sket for 1000 år siden? Det kan vi ikke. Altså, og jeg faktisk, og vil også gerne have lov at sige i den her forbindelse, det er jo, at en verden omkring det her med, at, hvordan skal jeg forklare, altså vi kan kun være i nuet. Vi kan ikke gøre noget ved det, der er sket i fortiden, og vi ved ikke, hvad der sker i morgen. Så vi kan kun få det allerbedste ud af det, der sker lige nu og her. Og samtidig med kan man også sige, hvis man begynder at koncentrere sig om de grimme ting, som muligvis er sket i nogens liv i fortiden. Hvis man bliver ved med at koncentrere sig om dem, jamen det er det samme som, at sindet observerer det igen, gennemoplever hele den der oplevelse igen, og laver endnu dybere ar og sorg inde i en. Så derfor så beder jeg folk om ligesom at finde ud af, altså, hvad den bedste måde er, at de kan give slip på de ting, som lægger fortiden til, så de ikke skal koncentrere sig om dem. Og det er ikke fordi, jeg vil bede folk om at tilgive og give slip på ting, som de ikke er enige med det der, altså med dem, der har gjort dem ondt, eller situationen, der har været dårlig. Men det er simpelthen for at slippe dem selv fri fra det der fængsel, som de jo egentlig ubevidst har sat sig selv i, fordi de bliver ved med at gennemopleve den her voldsomme eller grimme oplevelse, de har været igennem. Og det var om fremtiden, eller om fortiden. Fremtiden, den kan man som sagt ikke, du ved ikke, hvad der sker i morgen, så du kan kun være til stede lige nu her i dag. Eller lige nu og her, hvor vi faktisk jo sidder og har det her interview. Ja. Ja. Så man kan sige, at der, hvor jeg er kommet fra sammenbrud, og det var virkelig sammenbrud, altså hele mit system gik jo fuldstændig ned. Altså det lukkede langsomt ned. Hvor man kan sige, at nu er jeg jo altså bare et helt andet sted i mit liv. Og har heldigvis glæden ved at kunne hjælpe, guide og løfte andre mennesker, og det er virkelig det, jeg brænder for, og det er det, jeg vil fortsætte med at gøre. Jeg kan også gøre det på engelsk, og det er jeg også mega taknemmelig for, at jeg kan have udenlandske, fordi jeg jo netop bare bosat mig i Spanien, at jeg kan begynde at have dem som kunder også, og det er en kæmpe gave. Ja. Det må jeg bare sige. Ja, og så kan fantastisk. Ja, og jeg kan også kun sige, at altså de tilbagemeldinger, jeg får fra dem, som jeg så har haft i forløb, eller dem, jeg har haft i sessioner, jamen altså, de siger jo også, at de kan mærke en kæmpe forskel. Og det er jo bare simpelthen glæde på mit lille hjerte her. Ja. Virkelig, ja. Rigtigt. Ja. Så det fantastisk. Jamen det har været og det er jo meget kort fortalt, den her historie. Ja. Men altså min mission er jo simpelthen at hjælpe så mange mennesker med at få det gennembrud, som de gerne vil have. Simpelthen. Og jeg har en idé om, eller ud fra alt det, jeg også har læst, jamen så er det jo min overbevisning om, at alt sygdom, det starter simpelthen med vores tanker, og så lagrer det sig inde i, eller lægger sig som blokeringer inde i ens krop, som så gør, at man, altså at kroppen får stress, og stress, altså vi ved jo selv, at hvor ødelæggende stress kan være. Og rent faktisk, når vi taler stress, jamen så har WHO, de forudsiger, at i 2030, der vil det være den største årsag til depressioner og udbrændthed og altså stress. Ja. Og det synes jeg virkelig er, det sørger mig skræmmende, at vi har det i sigte. Og vi er jo altså 25, så det er kun om 5 år. Ja. Om 5 år, altså hvis det er størstedelen af alle sygdomstilfælde, der ligger der, det synes jeg virkelig det er uhyggeligt. Ja. Og derfor så har vi jo travlt, fordi vi skal ud over stepperne med noget viden.
Det er lige præcis det, vi skal, Ja, og jeg gør i hvert fald mit til, så meget som jeg nu kan, på de sociale medier, fortæller ja, om statistikker, fordi jeg synes virkelig, det er vigtigt for folk ja, at vide noget om statistikkerne også, men selvfølgelig også, hvad det er, altså hvad det er for nogle følelser, man kan få, når man har stress, hvilke symptomer har man, og hvad kan man gøre, og det er jo kun små tips og idéer til, hvordan man kan gøre det, men jeg har jo selvfølgelig også lavet nogle programmer, hvor man kan komme ind og simpelthen lære om sit eget sind, finde ud af, hvordan man fungerer som menneske, finde ud af, hvordan man kan tegne sit eget selvbillede ved hjælp af de områder, man har i sit liv, simpelthen designe ja, nærmest, hvordan ja, man gerne vil have, at det liv skal være. ja. Fordi det er faktisk muligt, at man kan det. Og det er jo helt fantastisk. Men man skal nok lige ind og have et par oplevelser på, at det virker, før man sådan rigtig fanger den, tror jeg. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i, og det er jo også sådan, at du kan sige, at som alkoholiker, så skal du også erkende, at du har et alkoholisk problem. Her der skal du selvfølgelig også erkende, at du har et behov for, at der er nogen, der guider dig igennem til at nå det, du gerne vil i livet. Ja. Og så er det jo sådan med stress. Nu har jeg selv været ramt et par gange, og har også været omkring andre, der har været ramt. Og det er jo aldrig den, der bliver ramt, der ser det selv. Det er jo altid omgivelserne, og det er meget ofte svært at nå ind til den stressramte, og ligesom at få prikket det rigtige sted, så der går hul på den der byld. Fordi det er ikke rart, når der går hul, vel? Ej, det er lidt ligesom at få gulvtæppet væk. Altså, det er virkelig. Ja. Det har du fuldstændig ret i. Og jeg vil også sige, at og hvor var jeg lige henne der? Jeg tager fuldstændig tråden. Ja. Men ved du hvad, så vil jeg sige, at og hvor kender vi to hinanden fra? Det er sådan det gængse spørgsmål her i Snak og Strik, og det er jo fra en Facebook-gruppe. Og nogle gange så tænker jeg, ej, hvad laver jeg overhovedet på Facebook? Men hold nu op, hvor har jeg udvidet mit netværk helt fantastisk meget. Og så sent som i dag virkelig fået nogle gaver ind den vej. Så det er jo et godt sted. Vi bor jo begge to i Spanien, og har så drukket lidt kaffe et par gange. Men jeg vil gerne ligesom give lidt af mig selv her, fordi jeg kan ikke huske nu, om det er 3-4 uger siden, men sådan der omkring, så ryger jeg pludselig i et hul. Og det handler i bund og grund om, at det økonomiske gulvtæppe bliver trukket væk under mig. Og det er så ikke første gang. Og jeg vil gerne rose mig selv for at sige, at jeg har sat mig ind i det der med økonomi, med at lave budgetter. Jeg har administreret både for mig selv og for større virksomheder. Jeg har da investeret i nogle aktier. Jeg kender da en anelse til trading og gør det lidt. Og sådan. Det er jo ikke fordi, jeg ikke ved, hvad økonomi er. Jeg kan sagtens administrere. Men der sker det for mig igen, og jeg tror sådan set, det er 3. gang i mit liv, det sker. Og jeg plejer jo at sige, at hvis noget sker mere end 2 gange, så er det fordi, man er lidt dum. Nå, men der sker det, at jeg vågner op og tænker, jeg forstår det simpelthen ikke. Nu er det den økonomi igen. Det er jo et tilbagevendende kapitel i mit liv. Og sådan for lige hurtigt at vinke den helt af, så er min forbrugskonto tom, min aktie er faldet over natten, og min tradingkonto, den bliver så midlertidigt lukket. Og det må jo så simpelthen være et klart signal af, at der er nogen, der prøver at fortælle mig noget her, som jeg ikke har fattet. Og jeg fik det rigtig, rigtig skidt. Og så tænkte jeg må gøre noget. Gitte, og det der, nu kalder jeg det Akacia-arkivet, du siger noget andet. Nej, det er Akacia-arkivet. Ja, Akacia-arkivet. Så tænkte jeg, altså det har jeg jo før fået kigget i økonomi, men jeg må simpelthen række ud til dig. Og det gjorde jeg, og har været i en session hos dig. Og der må jeg bare sige, det sparkede røv. Undskyld mit franske, men det gjorde det. Det var jo helt vildt, fordi så meget kender vi jo ikke hinanden. Ej, det gør vi ikke. Altså, du kender jo ikke noget til min barndom eller min ungdom, og jeg tror ikke engang, jeg har fortalt dig om mit ægteskab eller noget.
Det tror Nej, jeg ikke, jeg har. Nej. nej, fordi så, ikke, Ja. så dybt har vi ikke nået nu. Nej. Jo. Nej, det har vi nemlig ikke. Nej. Men det der jo faktisk sker så til, fordi du siger selvfølgelig, Dorte, jeg er simpelthen klar til at hjælpe. Så i denne her session, der kigger du ind i mit Akacia-arkiv og kan se nogle helt klare ting. Og nu vil jeg, det kan blive en lang historie, og der er ikke nogen, der skal kende mit Akacia-arkiv. Jeg gør det jo ikke engang helt selv. Men du kan i hvert fald se, at der er nogen fra tidligere i mit liv, der gerne vil styre mig. Du kan også se, at jeg er en tude Frans, som græder rigtig meget. Og så kan du se nogle flere ting, sådan, hvad hedder sådan noget, det hedder liv tilbage. Mm-hmm. Og det alt sammen gav simpelthen så meget mening hos mig. Ja. Og så laver du noget zoom, jeg ved ikke hvad det er, og så kan du gå ind og opløse noget, og jeg har fået nogle lydfiler, som jeg så lytter til. Ja. Hvad er det, du ser der, Gitte? Altså mærker du noget? Sidder du og kigger ind i noget? Eller hvad er det, du gør? Altså det er jo, jeg connecter mig med arkiverne jo simpelthen, og så har du selv, fordi jeg har spurgt dig, om du vil være sød og forberede nogle spørgsmål, Ja. 2 spørgsmål. Ja. Og de her 2 spørgsmål er jo det, som jeg entrerer med i arkiverne. Ja. Og der får jeg jo så, der får jeg jo beskeder ned, altså, og så du kan sige, ja, jeg kender ikke til noget omkring dit ægteskab, ej heller om dine forældre eller noget som helst. Men jeg får jo det ned, som jeg får ned, og det er jo bare det, jeg siger. Og det kommer bare ned, oppefra, kan du sige. Og jeg er også, altså jeg kan føle rigtig meget, fordi jeg er en følefrans, og du er en frans, eller hvad? Ja. Jeg føler rigtig meget. Så jeg får det ned i også i følelser, og kan også placere nogle følelser hos dig. Ja. Eller i hvert fald, jeg spørger ind til, om det er rigtigt, at det kan sådan og sådan hænger sammen. Ja. Ja. Hvor til du så det kunne jeg jo bekræfte, at det var det. Ja. Så det er sådan, jeg får det ned. Ja. Jeg kan også godt få det i lyde, jeg kan få det i billeder, hvor jeg ser en person, eller hvordan det nu skal være. Ikke? Ja. Men ser du noget foran dig? Altså fordi jeg har før fået et billede af mit Akacia-arkiv, som jeg kunne kigge på. Ja. Men sidder du og kigger på sådan noget, eller er det alt sammen noget, du føler? Det er alt sammen noget, jeg får ned, føler. Okay. Ja, det er det. Okay. Det er det helt sikkert. Ja. Så der er flere forskellige måder at kigge ind i et Akacia-arkiv på? Altså, kvæg vi jo er forskellige som mennesker, så får vi jo også tingene ned på forskellige måder. Så jeg får tingene ned på min måde. Ja. Andre får tingene ned på deres måde. Ja, okay. Og jeg kan kun ligesom viderekommunikere det, som jeg får ned. Selvfølgelig er jeg nødt til at analysere, altså få det ud på en måde, så vi alle sammen kan forstå, hvad det er, jeg siger, ikke? Ja. Og det er ikke fordi, jeg får det ned på kinesisk eller på et andet sprog. Nej. Fordi jeg får det ned, som jeg hører det, som jeg mærker det, og det er det, jeg kanaliserer ud. Ja. Og samtidig kan jeg også mærke, hvis der er nogle blokeringer, som jeg også går ind og kigger på, og det er så dem, som jeg også løsner op for, fordi at vi har det bare sådan med, at det er de første 6 år af vores liv, fra vi er 0 til vi er omkring 6 år, jamen der har vi kun en underbevidsthed. Og vores underbevidsthed, den er bare pivåben og tager simpelthen alt ind som værende sandt. Det vil sige, alle ens og omsorgspersoner rundt om en, alle deres meninger og holdninger og måden man taler på, hvordan man er i familien, hvordan man behandler hinanden, det er så den, hvad kan du sige, det er de referencekort, som vi får indkapslet i vores liv, og det er det, vi lever med egentlig, indtil vi bliver bevidste om, hvorfor er det egentlig, at vi reagerer, som vi gør i specielle situationer. Og så kan man gå ind og spørge ind til, jamen er de her situationer så
noget fra en selv, eller er det faktisk noget, som ens forældre eller omsorgspersoner har afleveret i de her første 6 år af sit liv? Fordi det er først, når du bliver de der 7-8 år, at du begynder at sige, nej, jeg vil have den røde kjole på, jeg vil ikke have den blå kjole på. Altså hvor vi har en bevidsthed, som siger, jeg vil det, og jeg vil ikke det. Der har vi muligheden for at sige til og fra. Ja. Ja. Og så er det også sådan, at når vi har 3 på hinanden følgende sådan lidt voldsomme oplevelser, jamen så vil det gå ind og lære sig som et nyt referencekort i ens krop. Så det vil sige, hvis man går i 8. klasse, eller hvad man nu går i folkeskolen, bliver mobbet igen og igen og igen, jamen så kan du faktisk som voksen stå i en situation, hvor du kan lugte den samme ting, som du kunne lugte dengang, eller som du har en fornemmelse af, at det her, det kender du fra et eller andet så tidligere, eller du føler dig præcis på den måde, som du gjorde dengang, du blev mobbet i skolen, jamen så er det så den reaktion, som siger, ej okay, nu bliver jeg mobbet, nu er jeg ikke god nok, og så trækker man sig tilbage. Og det er egentlig sådan, vi fungerer som mennesker, meget kort fortalt. Ja. Og det er jo vildt, ikke? Og altså jeg har jo arbejdet med mig selv, siden jeg var, jeg vil sige 14, fordi der gik det op for mig, at jeg ønskede min mor død, og det, selvom jeg kun var 14, og ikke delte det med nogen, så var jeg jo i hvert fald opmærksom på, at det var usundt, det her. Ja. Så jeg har også læst meget, gået til psykologer og alt muligt andet. Ja. Men der bliver jo ved at komme noget. Det er jo ligesom om, at hver gang man ligesom får tømt ud af rygsækken, eller skrællet et lag af, eller født på ny, eller hvad ved jeg, så kommer det op. Fordi der er der så også nogen, der siger til mig, Dorte, du er 62, hvorfor kommer det der med pengene så? Altså, hvad er det, der sker? Hvorfor kommer det nu? Så jeg har jo beskæftiget mig med alt muligt andet. Det har ikke været vigtigt for mig. Det har været sådan noget, jeg tjener bare nogle flere. Ja, okay, du ved. Men nu er det vigtigt for mig, fordi jeg har jo ikke længere de der kræfter, som jeg havde, da jeg var 25 og 30, og skal heller ikke jo skabe familie og alt det der. Men nu er det Søren Jens med vigtigt for mig. Det tror jeg i hvert fald selv er det, der så sker. Men det var jo en vild oplevelse at sidde der foran dig på skærmen. Men det var det da. Altså, og det er jo det, som gang på gang overrasker folk. Men altså, jeg ser lidt tingene som værende et løg, kan du sige. Ja. Og det her løg har jo mange lag, så tager man simpelthen et lag af gangen, indtil man har lært hvad kan du sige, lektion omkring det, du skal lære omkring nu i det her tilfælde, hvor du nævner økonomi. Jamen, så var der noget, du skulle lære der. Og jeg tror faktisk, at nu har du fundet ud af, hvad det går ud på. Og så vil der ikke være flere lag. Så vil det være, så kan du arkivere det i den rygsæk, som det skal være. Og så kan det være, at så kan der komme noget andet frem, som man ikke har, eller som du ikke har, eller jeg ikke har, eller nogen ikke har arbejdet sig ud af. Men det er jo, altså, jeg ser simpelthen alle udfordringer i ens liv, det ser jeg faktisk som gaver. Og nogle af de her gaver, de kan være indpakket i det gyseligste papir. Ja, det skal jeg svare på. Men jeg er bare nødt til at sige, hver og eneste gave, det er bare, der er en læring for os i den her gave. Og det er egentlig sådan, man skal prøve at betragte tingene på. Jeg er faktisk begyndt på, hvis jeg har en dag, hvor jeg kan mærke, at sådan, energien er lidt tung, eller jeg kan måske ikke helt, tanken er ikke der, hvor jeg gerne vil have den. Den er sgu lige lidt sådan, jeg har det mærkeligt. Man kan også godt have dage, hvor jeg har det sådan lidt skidt, sådan tænker, hvad er der? Så er jeg faktisk begyndt at tænke, kan jeg vide, hvad det er for en gave, jeg skal pakke op i? Kan jeg vide, hvad det er, jeg skal med det her? Og ved du hvad, så går det så meget hurtigere. Ja, lige præcis. Lige præcis. Det er jo virkeligheden, når man står i en situation, hvor man har det skidt, så er det jo egentlig bare lige at reflektere over, okay, jamen, jeg tillader at acceptere, at jeg har det sådan her, som jeg har det. Og så må jeg finde ud af, hvad er det, jeg egentlig kan gøre ved det.
Er det, hvad fylder en op med glæde? Altså det var Ja, jo virkeligheden også en af de store ting, jeg har lært. Det er, at man skal finde og koncentrere sig om de ting, som gør en glad. ja, For hvorfor er det, man skal rende rundt og være ked af det, eller sur og gal, eller hvad man nu er i livet? ja, Nej, man skal virkelig fylde sit eget sind, sit liv med de ting, som gør en glad. ja, Og det er jo også, tro mig, jeg kan da også have dårlige dage, og jeg kan også have dage, hvor jeg virkelig græder og har det rigtig skidt. Men jeg ved bare, at jamen, så er det fordi, der er et eller andet, der skal ud af mit system. Der er jo, altså, man kan jo ikke bare lige lægge det på hylden som en eller anden ting, nej, man kan tage ud af sin krop, for det kan du nej, ikke. Du nej, er nødt til at kigge på og håndtere det, som popper op. ja, Men samtidig også acceptere, at det er der, fordi at vi er jo præcis. mennesker. Ja, vi er nemlig mennesker, og der skal jo være, altså jeg kan jo godt lide begrebet yin-yang. Der er jo også en grund til, at det ligesom er skabt, ikke? Ja, Fordi hvis ikke du har den lidt tunge dag, så er du heller ikke taknemmelig for den lyse dag. Altså, lige sådan præcis. er det bare. Men jeg vil sige, at altså, hold da op, mit liv er blevet lyst, og nu vågner jeg jo om morgenen og er glad, og det har jeg gjort i nogle år. Ja, Og det var ikke sådan, det var, da jeg var yngre. Altså, der var nej, det simpelthen en ro. ja, Men lige tilbage til det her med, at du kigger ind i mit Akacia-arkiv, og du laver noget, og frisætter nogle ting, og jeg lytter til dine lydfiler. Det gør jeg primært om aftenen, inden jeg skal sove. ja. Øhm, og så Hvilket, vågner jeg faktisk. hvilket Ja, også er en god ting, fordi at lige inden du lægger dig til at ja, sove, hvis du så hører, nu er det meditationer, eller de ja, her lydfiler, ja, du har fået fra ja, mig, jamen så primer du dit sind med at beskæftige sig med det, du har hørt, ja, lige inden du lægger dig til at sove. ja, Og det er simpelthen bare det bedste, man kan gøre, fordi at hvis ikke man gør noget godt for sig selv, lige inden man lægger sig til at sove, så vil det være de der måske irriterende tanker. ja. Det kan være, at man har været op og skændes med manden. Det kan være, at børnene har været hvad hedder det, Umulige. umulige. Der kan Vasketøjet være, væltede. der kan være alverdens ting, som har været med til ligesom at gøre, Ja, at det har været lidt udfordrende, inden man skulle i seng. Ikke? ja, Så derfor lige få renset den der energi, sådan, så man kan prime sit sind ja, med gode og positive ting. ja. Ja, Og der vågner jeg jo så en ja. nat, og jeg har en følelse af, altså det er så svært at beskrive, men jeg Mhm. føler, at der er noget, der giver slip inden i mig, og flyver ud af mig, flyver væk. Ja, Og jeg tror, jeg skrev til dig næste dag. det gjorde du. Wow, ja, det gjorde jeg, mener Ja, jeg. Ja. jo, det gjorde du. Det var jo fantastisk. Altså, Ja. samtidig med, at det jo er lidt skræmmende, kan man sige. Ja, Men jeg tror måske også, at jeg oplever det stærkt, fordi jeg godt ved, hvad det er, jeg skal se efter, eller mærke efter, eller sådan, ikke? præcis. Ja, præcis. Og jeg ser det virkelig som personlig udvikling på højeste plan. Fordi jeg er jo af den kæmpe tro på, at hvis ikke vi ligesom udvikler os, jamen, så afvikler vi os faktisk Ja, også. Fordi ja, vi stagnerer jo, og når man stagnerer, jamen så rykker man sig ikke ud af stedet. nej, Man bliver ikke større som menneske, man stagnerer simpelthen. ja, ja, Og visner, nu siger jeg visner langsomt. ja, ja, ja. Ja, men det er egentlig mit syn på det. Og ja, Mm. ja, Og så er det jo imponerende, at nogle mennesker kan sådan set sidde og være i afvikling i mange år, ja, og andre kan ikke. Altså, men vi er jo meget, meget forskellige, fordi vi er jo unikke på hver vores måde, kan man sige, ikke? I er hver en af os er unik, det er vi på hver vores Ja, måde. Det er fuldstændig ja, korrekt. Ja. ja, Og det synes jeg egentlig er mega smukt, også på en eller ja, anden måde. Fordi det er jo det, der gør, at man ser på et andet menneske og siger, wow, der er der et eller andet der jeg ja, synes er mega spændende, ja, interessant, smukt, et eller andet. ja, Sådan så man selv kan få noget inspiration. ja, Ja, ja. det synes jeg Det jo er vildt spændende, og jeg kan kun anbefale det at gøre det. Altså, og jeg er ja, lige ved at sige, uanset om du står med store udfordringer eller ej, så er det ja, jo virkelig interessant, fordi det giver jo en anden mulighed for at kende sig selv,
og dermed også være med til at designe sit liv fremadrettet. Og præcis. Ejner spurgte mig, hvad er Akacia-arkivet, og så skulle jeg finde sådan jeg skulle finde en kort, lidt kvik forklaring, og så blev det faktisk til kroppens office-pakke. Det kan du sige, det kan det også godt være, ja. Ja, ikke også? Ja, det er det. Nu kan jeg høre, du kalder det min personlige bog. Altså jeg vil jo kalde det for din personlige bog, og det er jo egentlig ikke din, det er jo din sjæls personlige bog. Min sjæls, ja. Hvis man tror på, at man lever fra altså fra, at man rekarnerer, så hopper sjælen jo videre til den næste, og skal dermed i det næste liv lære nogle andre ting. Men det er jo den tro, jeg har. Ja. Jeg har været længe om at forholde mig til det her med reinkarnation, men nu ved jeg det. Min helt sande overbevisning er, at en sjæl dør ikke, men vores fysiske legeme dør. Og hvor lang tid vi er, hvordan vi kommer tilbage, det skal jeg heldigvis ikke styre. Nej, lige præcis. Nej. Altså det er vores hylster, eller hvad du kan sige, det vi bor i, det vores sjæl bor i, jamen det er jo bare noget, der er her, mens vi er her i det her liv. Ja. Og det syner jo hen, når det er, at vi forlader kroppen. Så det har givet mig et lettere liv at tænke sådan, fordi jeg jo ikke er bange for at dø. Nej. Og når jeg ikke er bange for at dø, så tør jeg faktisk pludselig leve. Præcis. Og det er jo gerne det, man helst skulle jo. Ja, altså, det er så befriende. Det er så befriende. Det er virkelig befriende. Ja. Præcis. Men altså, der er jo mange der mennesker, som du også selv siger, som, nu kalder jeg det, at væk ud og ringer, så spiser du morgenmad, så tager du på arbejde, stempler ind og stempler ud, hjem til børnene, som skal have lavet lektier, som skal i bad og bap. Når de så er kommet i seng, så sætter man sig i sofaen, ser en eller anden ligegyldig Netflix-serie, eller hvad man nu ser, og så er det i seng, og så er det sus med det samme, om igen i morgen. Og igen i overmorgen, og i overmorgen, og i overmorgen. Hvis ikke man gør noget anderledes ved det. Ja, man er nødt til at træde et skridt ud af den cirkel. Og så må vi jo nok erkende, det vil jeg i hvert fald gerne give med, det er, at der er mennesker, der trives bedst sådan, og som ikke har lyst eller ambitioner om at komme ud af sin komfortzone. Og respekt for det. Jeg er simpelthen så nysgerrigt et menneske, og det er så vigtigt for mig, det her med udvikling, at jeg kan bare ikke lade være. Jeg kan simpelthen ikke lade være. Nej, men det kan jeg absolut heller ikke. Og jeg bliver ved til til jeg ikke skal være i det her mønster mere. Altså, det gør jeg virkelig. Selvfølgelig kan jeg da også godt sætte mig og se en serie, hvis det er det, jeg skal. Eller hvis det er det, jeg har lyst til lige en enkelt dag. Men jeg ser det i hvert fald ikke igen i morgen og i overmorgen og i overmorgen. Det gør jeg ikke. Jeg kan ikke tænde et fjernsyn, og det har jeg ikke kunnet, siden jeg blev skilt i 2004. Nej. Til gengæld så hører jeg musik, og jeg er meget glad for musik. Jeg hører også rigtig meget musik, og det er jeg også rigtig glad for. Og der er jeg faktisk blevet mere bevidst, fordi jeg nu arbejder med frekvenser. Så nu er jeg faktisk begyndt at ikke høre. Jeg har altid sådan bare hørt det, der var på kanalen. Fordi det betød ikke noget. Jeg blev jo bare glad. Men det gør jeg ikke mere. Nu er jeg begyndt at finde ud af, hvad er det for en frekvens, det her spiller ind på, og hvad er det, jeg har brug for i dag. Og den anden dag, det var faktisk, hvad har vi i dag? Tirsdag, det var i går formiddags. Der satte jeg noget på, sådan, du ved, der bare lallede derudad. Det måtte jeg simpelthen slukke for. Det gjorde mig i mega dårligt humør. Det duer simpelthen ikke. Men det er også super vigtigt, at man lytter til noget, som gør en glad. Igen, som vi snakker om, man skal gøre de ting, som gør en glad. Jeg tog en beslutning for rigtig, rigtig mange år siden, og det var faktisk før jeg fik mit stresskollaps. Det var, jeg nægter simpelthen at se nyhedsudsendelserne. Fordi at jeg blev simpelthen så ked, eller jeg vil ikke sige, at jeg blev ked af det, men det påvirkede mig rigtig meget, at det var negativitet, krig, ødelæggelse og alt muligt fra ende til anden. Altså vi ser ikke de her blomster, solblomstrende historier, og dem hører vi aldrig, altså det er meget sjældent, vi hører om det i men det er rigtigt. Og det kan er jeg blevet udfordret på rigtig mange gange. Jamen, hvordan holder du dig så orienteret?
om hvad der sker i verden. Så siger jeg, prøv at høre, altså jeg er 100% sikker på, at hvis jeg skal evakuere mig selv herfra, hvor jeg er, eller der, hvor jeg er på det pågældende tidspunkt, så er jeg sikker på, at jeg skal nok få det at vide. Ja, og det er jeg helt sikker på også. Vi hører det, vi skal høre. Præcis. Og jeg nægter simpelthen at bruge min tid på at lytte og se på noget, som ikke gavner mig på nogen måde. Jeg synes ikke, det gavner mig. Og alt er respekt for dem, som gerne vil følge med. Det skal de være hjertelig velkommen til, hvis det er det, der fodrer dem. Ja, og det er skønt. Altså, for dem. Ja. Gitte, vi kunne jo snakke meget længe, men det skal vi faktisk ikke, fordi nu skal vi til at runde af. Ja. Men der er jo så meget mere at sige om Akacia-arkivet. Men jeg vil sige, at til dem, der lytter til det her, hvad end det er på podcast eller YouTube, på Facebook, hvor I nu finder det her, få kigget ind i Akacia-arkivet, og jeg kan da helt klart anbefale dig. Og man kan jo finde dig, hvor? De sociale medier? De sociale medier, på Facebook, på Instagram, på TikTok. Og jeg hedder, på Facebook er det Gitte Sofia Stiggaard, og på Instagram er det Gitte Sofia, og TikTok er det også Gitte Sofia. Ja. Og jeg ved, at når det her, når Ejner sender det her ud, så kommer der altid et link med, Så kommer dit link med. Ja, så du er let at finde. Ja, tak. Det er jeg da glad for. Så og så dejligt, at du ville komme her og bruge din tirsdag aften sammen med os her på kanalen. Skal vi sige det sådan? Her på kanalen. Jeg takker og bukker dig også for, at jeg har lyst til at høre lidt om mega spændende. Og så er det altid spændende om Ejner at få nogle spørgsmål ind, fordi det er jo ham, der fuldstændig styrer al teknikken og alt det der. Ja. Der er desværre. Hvad siger du, Ejner? Der er ikke kommet nogen spørgsmål i. Der kom en kommentar fra en fra Sverige, så du har haft med fra udlandet i dag. Dejligt. Men det er ikke et spørgsmål. Det var den der. Hvis vi lige kan læse, hvad der står. Kan vi lige få den igen? Hvad står der? Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan gøre den, så du kan se, hvad der står. Den er der. Sjunger fader Abraham frågan kvæld. Okay. Ja, men ved du hvad? Vi kan da godt. Ej, jeg vil spare jer for en lille sang. Ja, så der har været en inde at kommentere, men der er ikke spørgsmål eller noget her i dag. Nej, okay. Jamen, skal vi ikke bare runde af herfra og sige tak for nu? Det kan vi godt. Tak fordi du kom, Gitte. Ja. Tak fordi jeg måtte være med. Og så ordet dit, Ejner. Ja, tak for besøg til Gitte. Så vi er færdige her. Lykkehjulet, det kører vi så heller ikke i dag. Der er ikke nogen til vores lille jul her. Men det kan der jo komme næste gang. Så vi vender tilbage til lykkehjul senere. Men hvis du ikke har mere, Dorte, så kan vi jo godt slutte det her af for i dag. Jeg har lige en note mere, og det er, at på tirsdag så skal Ejner afsted til noget, der er meget, meget vigtigt. Så i næste uge, der flytter vi ikke sengetiden, men sendetiden. Vi flytter sendetiden, og det er jo spændende, hvornår det bliver. Ja, hvis det bliver, som jeg tror, det bliver, så bliver det onsdag. Så bliver det onsdag. Ja. Vi flytter Strik og Snak til onsdag den 19. i næste uge. Men ellers så er der ikke mere herfra. Vi siger tak for i dag, og på gensyn på næste onsdag forhåbentlig. Og som sædvanligt, så skal jeg lige sige her, at det vi bruger er der. Nogen der spørger om en gang imellem på mine sociale medier. Det er noget der hedder Ecamm Live Pro, og man kan bruge det link jeg har her, og så kan man få lov til at prøve det her i 14 dage uden beregning. Det var det hele. Tak for i dag, og tak for denne omgang. Vi ses igen i næste uge. A morning program like no other, filled with energy and fun. From the piano to the stage, he's always ready to make a twist. Good Morning House is the place to be when the day has just begun.